Tobias, kom nærmere. Kom nærmere. Vi skal ud og finde spøgelser. Forstår du det? Det tager jeg ikke. Skal jeg lige ringe til min mor? Nej, du skal ikke ringe til din mor nu, Tobias. Hvor? Nej. Det er fordi Morten, han er ved at gøre noget igen, han ikke må. Velkommen til den her video, vi spiller i dag. Hvad spiller vi egentlig? Amfetamin. I dag spiller vi altså et gyserspil, og vi har Tobias Ulvedal med. Tobias, du ser faktisk virkelig godt ud inde i spillet her. Ja, engang skal jo være den første, ikke? Okay, så det hele spillet her, det går altså ud på, at vi skal være spøgelsesjæger. Vi skal ind og fange spøgelser, og vi skal fange dem på kameraet for at bevise, at der findes spøgelser. Og så går vi herhen. Og så kigger vi, om der ligger nogle spøgelser på lur. Lad os lige se, om der gør det. Og vi skal lige sige, at hvis der er børn, der ser med, så skal I nok ikke se med. Jeg piller dig ind. Jeg kan ikke æde min bussemand. Kan du så lade Er vi klar til at gå ind i huset? Ikke rigtigt, mand. Nej, vel? Hvorfor valgte du et hus ude i skoven? Det er lidt for sent, ikke? Det ser jeg dum ud. Ser jeg dum ud? Okay, men vær stille. Vær stille, Tobias. Okay. Fordi spøgelserne kan høre os. Wow, det er mørkt herinde, Tobias. Wow. Jeg håber bare ikke, der er nogen kælder herinde. Det kan jeg simpelthen ikke magt. Okay, der er et ur her, og der er en trap op. Ja, Tobias, jeg ryster sygt meget i virkeligheden lige nu. Nu går vi hen i det her rum her. Der er et toilet. Et stort toilet, hvad mener du? Der kan godt nok komme meget ned i det toilet. Tobias, vi har ikke tid til det der. Vi er bare midt inde i et haunted house, så begynder du på jeg prøver at kravle ned i et lokum. Der er sådan en stikkontakt nope here. Umiddelbart så synes jeg ikke, det går særlig godt. Vi har jo ikke rigtig fundet nogen spøgelser endnu. Nej. Måske gemmer der nogen hernede. Nej, hvad fanden? Du skulle ikke bare slukke lyset. Ej, lad være, Tobias. Det der, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, Tobias. Ja, den der åbnede lige i morgen. Hvilken dør åbnede lige? Hvorfor åbnede den dør lige? Ej, morgen, der er noget galt med den der. Hvad hvis det er et spøgelse, der er på vej ind? Du lukker den bare lige så. Hvad? Du lukker den? Ja, du lukker. Nej, det gør jeg ikke, vel? Tobias, jeg hører noget. Jeg tror, det er den her. Ej, det er den her, Morten. Hvad er det? Ej, og jeg får gåsehud. Tobias! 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 Hvad? De der malerier der, de var der ikke lige før. Jeg sværger, der kom lige et maleri midt i det hele. Der er noget derinde. Jeg får mega gåsehud. Det gør jeg også, Tobias. Det siger lyd derinde. Tobias. Ej, Morten, luk i døren. Nej, vi går derinde. Tag kamera frem, og så tag et billede derinde. Nej, gå der ind og tag et billede. Du skal sgu da ikke tage et billede her. Og lad lige være med at dø. Det kan jeg ikke mærke. Ej, det kan jeg ikke. Nu tager jeg virkelig ikke. Kan du se noget? Bare en seng. Der er ikke noget derinde, så. Ja. Nå, det er den, der også larmer. Jeg lukker lige døren. Der er en radio. Ej, tog du den der... Tobias, hvorfor ryger jeg? Tobias. Hvorfor fordi har koldt, Morten, ikke? Nej, prøv at se, jeg ryger. Det er også. Det er når man snakker, den gør det. Det er vores ånden. Kan du se det? Ja, når der er spøgelse, så er der koldt. Tobias, ved du hvad det betyder? Jeg kunne forestille mig, at der er spøgelse nu. Der er spøgelse lige her. Og ja. Kom, vi går ud igen. Okay. Ja. Kom. Jeg tror ikke, det er så farligt her. Kom, lad os gå. Det er nøjeren loft, altså. Jeg har søs svedbletter under min arm lige nu. Nå, også dig. Jeg kan lukke mig selv. Jeg tror, vi skal ned ad igen. Kom. Vi skal jo bare ind i døren, ikke? Der er køkken herinde. Der er køkken. Jeg ved ikke, om det er godt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg blev klædet. Ej, Morten, nu blinker min lygte. Nej, hvad betyder det, når den blinker? At han kommer og æder os nu. Hallo? Det er ikke den vej, vi skal, Morten. Hvorfor? Okay, det er hoveddøren derovre. Hvorfor kan vi ikke komme ud? Hvem har låst døren? Vent lige. Jeg har en spøgelse. Hvem lukkede døren? Hvem lukkede døren? Hvad? Hvad er det der, Morten? Hvad er det der? Hvad? Min spøgelsesdetektor til lidt ting, den biber ikke. Hallo? Tobias? Jeg kan godt lide, du står sådan der. Du står sådan helt, som om du er sådan en karate-stilling. Var det ikke noget med, at der måske er en bagdør? Jeg hørte noget, Tobias. Åben! Hvorfor kan jeg ikke åbne den? Åben! Jeg har seriøst ondt i armene at bære den her lommelygt. Og det er sjovt, fordi den vejer jo ikke noget i virkeligheden. Det er ret kogt. Bist du der einen Ghosten gehaben op her? Vi ved jo ikke, om det er en tysker, vel? Tobias, jeg kan høre skridt. Stå helt stille. Kan du også høre skridt? Jeg kan høre skridt. Ja. Ja. Ja, hvor er de? Jeg ved det ikke. Holy fuck. Fuck. Det kommer ikke. Min lygte virker slet ikke. Kom, vi går hen til den der trap. Nej, vel? Vi er her jo trods alt for at finde spøgelser. Hallo? Der er noget herinde. Se, ånden igen kommer nu. Gør den. Tobias! Jeg kan høre. Hvad? Du tager noget! Tobias! Tobias! Hvad laver du? Tobias? Døde du? Hvorfor døde du? Tag min spøgelsesdetektor ting.
Eller kameraet. Der er stadig tre billeder på kameraet. Jeg tager et billede. Er det ikke mærkeligt, at jeg ikke så nogen nagter? Gjorde du ikke? Nej, det er jo lidt svært at finde et spøgelse, når man ikke kan se det. Jo, det er lidt mærkeligt, ikke? Hvad? Jeg kan høre noget! Jeg kan høre noget! Tobias! Tobias! Åh, han er over i hjørnet! Han er over bag dig! Nej! Nej! Ja, Tobias! Tobias! Løb ud, han står der! Han er forsvandt, jeg ved ikke hvor han er forsvandt bare. Tobias, for helvede! Og han ud af rummet, han sad over i gyngestol. Mener du det? Åh, han er Tobias! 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 Åbne, jeg kiggede ham dybt i øjnene, lige inden han angreb dig. Han var grim. Den her gang, Tobias, så tager vi altså sammen, forstår du det? Vis mig dine ninja skills. Det var virkelig fesen, det der. Jeg er født sej, okay? Bip, bop, bip, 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 bip. Vi er ved et villakvarter, kan jeg se, Tobias. Det er faktisk et godt tegn, synes jeg. Hvordan? Jeg hader den her lille lorte lommelygt. Prøv at se, Morten, alle husene er slukket. Ja, der er selvfølgelig ikke nogen, der bor her i området. Jeg har fundet en kælder! Tænk, hvis vi bare bliver dræbt nu. Vi bliver bare dræbt med det samme nu. Så jeg kan ikke se nogen spøgelser. Nej, for helvede! Kom her. Den er stor jo! Ej ja, den er faktisk ret stor. Overvej, hvor et kæmpe gamerum, man kan lave hernede. Tror du, man kan dræbe spøgelset med den her hammer her? Nej. Du lyser seriøst dig selv op i panden. Det var du står bare sådan her. Bare hold den sådan hernede, ikke? Vi er seriøst de dårligste spøgelsesjæger, vi er. Jeg kan høre noget. Stå stille. Stå helt stille. Jeg kan høre noget ovenpå. Kom. Jeg er lige bag dig. Vi skal passe på, når vi kan se det der åndedræt. Tobias? Tobias! Er det seriøst? Tobias! Hvor er du? Tobias! Nej, stop det, Tobias! Prøv at kig! Prøv at se, hvad jeg har fundet! Nej, prøv lige at slukke lyset. Jeg tror, det er meningen, jeg skal lyse med den her for at finde et eller andet. Må jeg se? Kan man se det? Ej! High five! Jeg tager med kamera. Du tager faktisk lige alt. Du vil miste beviset. Tag et billede, Jeg kan høre nogle lyde nu. Det kan jeg altså også. Er det der knirker sådan? Okay, åbn den der dør lige hurtigt. Jeg kan ikke lide det. Tag lyset, tænd. Jeg lukker bare lige døren, ikke også? Okay, hvis du kan finde ud af det. Tror du ikke, jeg kan finde ud af at lukke en dør? Nej. Jeg kan godt se dig selv i spejlet, hvis det er det, nej, du tænker på. Nej, jeg kan se en kæmpe hånd i spejlet. Nej, jeg kan se din fede røv derovre i væggen ind i spejlet, selvom du ikke er der. Hvad? Jeg kan se en kæmpe hånd? Vi har taget billeder af den, ikke? Jo, det har du vel forhåbentlig gjort. Det håber jeg da. Døren! Døren! Den der dør blev lige sådan, du ved, den var ikke helt lukket, og så blev den sådan sparket helt lukket. Tobias, har det kamera klar nu? Okay. Okay. Tag et billede, tag et billede! Der er ikke noget. Hvorfor er lyset tændt derinde? Ej, Morten, der er ikke noget herinde, vel? Ud igen. Hvorfor har vi kun sat ét kamera op? Det var dit job, Tobias. Din skide amatør. Vi har slet ikke kigget på det her samlet aktivitet. Den er på ét lige nu. Ved du, hvad det betyder? Nej. Det gør jeg heller ikke. Nå, Sanity. Okay, lol. Lol, så jeg er klogere end dig, eller hvad? Nej, Sanity, det var meget, hvor sindssyg man er blevet, ikke? Hey, prøv at skrige, se om den kommer op. Hey, den kommer op. Nu rører den ned. Den kunne mærke, det var falsk. Overvej, der bare sådan en eller anden dame. Jeg var lige ved at sige det. Du kan bare se en anden dame stå og kigge op i vinduet. Ja, jeg skulle også lige til at sige det. Overvej, der bare sådan stod en dame der. Og bare sådan stod med sit hoved op i vinduet. Og der er garagen. Er her nogen? Hallo? Jeg tror faktisk, hun bliver sur, når vi tænder lyset. Eller når vi har lyset tændt. Ja, fordi det før der slukket. Oh my god, se, jeg tror du har ret, ikke? Se, det er det, jeg mener. Det er det, jeg mener. Se, Tobias, det er det, jeg mener. Nu kommer hun kommer løbende nu. Hun hader lyset. Hun hader generelt os, tror jeg. Stå helt stille, stå helt stille. Jeg kan høre noget, og det kommer den her vej fra. Det kommer ind fra en af værelserne. Det kommer ind fra værelserne. Hvad? Morten, lyt. Lyt, jeg lytter. Lyset blinker dernede. Der kommer fodskrin dernede fra. Gør det? Tobias! Ud! Tobias! Nej! Tobias! Hvad sker der? Du er død! Hvorfor døde du igen nu? Er det seriøst? Oh nej. Ja, den har lukket hoveddøren. Oh nej. Da jeg prøvede at flygte, gik den over og nakkede mig. Er det ikke mærkeligt, at vi egentlig ikke har set spøgelset endnu? Har du set det?
Ja. Ej, der er noget deroppe. Den har lige smidt den der bold ned ad trappen, der ligger heroppe ved kommoden. Prøv at komme. Der, se bolden. Se bolden ned til venstre højre. Er der en bold her? Ja, se. Holy f***. Den er lige blevet kastet ned ad trappen. Mener du det? Ja. Hvad sker der, hvis jeg kaster den igen? Nå. Okay, først skal du til højre. Går jeg til højre? Hvad gør jeg? Det ved jeg virkelig ikke, vel? Ej, jeg ryster. Kan man se, min lommelygte ryster? Er der ikke lys, du kan tænde? Det ved jeg ikke. Jo, der er en kontakt lige her. Hvor? Jeg kan se et håndtryk. Jeg kan se masser af håndting. Hvorfor kan jeg ikke tænde lyset? Tag det nu! Hvorfor gider den ikke? Jeg åbner døren her. Hallo? Fuck mit liv. Hvorfor blinker den, Tobias? Morten, du skal ikke gå ud. Jeg skal ikke Han gå går ud. Ned ad trappen lige nu. Han er på vej ned ad trappen. Nu kan du godt. Nu kan du godt komme ud. Han gik ned i kælderen. Okay, bare kom. Hvorfor gik han ned i kælderen? Hvor er det kamera? Ligger lige der ved min røv. Jeg føler bare, jeg rager dig i skridtet. Jeg prøver lige at lyse op i røven. Hvorfor blink? Tobias! Jeg hørte en dør. Tobias! Jeg kan... Tobias! Tobias! Jeg kan ikke mere. Nej, vi stopper nu, ikke? Vi stopper nu. Det her, det er jo for meget. Husk at abonnere for mere. Det er gratis. Det er nemt og lækkert. Husk at følge Tobias Ulvedal. Hvad har du overhovedet, man kan følge, Tobias? Instagram. Men den er lidt kedelig. Man går ind og følger den. Nej, den er mega god. Ha' det godt. Til vi ses igen.